Under videoen, der har jeg linket til et blogindlæg, hvor jeg har beskrevet pind for pind, hvordan du gør. Så følg linket her under videoen, og så kommer du til mit blogindlæg, hvor du har den skrevne version af, hvordan du strikker det her trefarvet glat patent. Ser sådan her ud fra retsiden, og vrangsiden ser sådan her ud, eller hvis man skal vende den helt korrekt. Sådan her. Jeg synes helt klart, at vrangsiden her er super interessant. Til det her, der kan du bruge helt almindelige strikkepinde, for der skal du ikke skubbe ned i bunden, som du skulle med den tofarvede patent, eller tofarvede glat patent. Her, der skal du vende hele tiden, og den er super let. Du kan se med her. Du strikker hele tiden fra den ende, hvor der hænger to tråd garn, og du kan se, at den orange her hænger nederst, så det er den, jeg skal strikke med. Og lige nu, der er jeg på vrangsiden. Jeg skal lige have min pind op. Så jeg skal strikke patent vrang. Den her, den har ikke noget omslag, så den hedder slå om, løs af. Patent vrang. Slå om, løs af. Patent vrang. Slå om, løs af. Patent vrang. Og sådan her strikker du denne her pind hele vejen hen, altså slå om, patent vrang, slå om, patent. Når du er kommet hen i enden, så vender du arbejdet. Og så kan du igen se, hvilken tråd ligger nederst, eller hvilken tråd er der ikke strikket med på pinden. Det er den brune. Så løfter jeg den brune op. Og nu er vi på retsiden, så er det patent ret. Slå om, løs af, patent ret. Slå om, løs af, patent ret. Og sådan her fortsætter du bare hele tiden med at strikke med den nederste tråd og frem og tilbage på pinden. Det er super let at strikke trefarvet patent.